Det her er Morten fra English, og noget så usædvanligt som en introduktion på dansk. Jeg står her med Richard, som kommer fra reklametryk i Sunds, eller nej, er det ikke Sunds? Ja. Og Richard, det var en fornøjelse at se dig igen her i, hvor er det nu, vi er? I Utrecht, ja? Ja, i Utrecht, ja. Du har været Komori-kunde i faktisk rigtig mange år. Ja, siden 1995. Ja. Og hvor vigtigt er det, at når man arbejder med med at være trykkeri og drive et fornuftigt trykkeri, hvor vigtigt er det, at man vælger den rigtige partner fra starten? Det vil jeg sige, det er meget vigtigt. Vi har valgt Komori hver eneste gang, og det har vi simpelthen af en ene årsag, at det kører bare. Okay. Det dur bare. Og der er ingen reparationer. Vi har ingen vedligehold næsten. Og så, hvis der er et problem, så er de lynhurtige. De rykker bare ud i service, det er top. Og det lægger vi sindssygt meget vægt på. Når du siger, at I vælger det hver gang, betyder det alligevel, at man som professionel også er nødt til, hver gang man skal skifte ud, lige at se, hvad konkurrenterne har? Ja, eller? Ja. Ja. Og hvad er det, når man så kigger på som trykkeri? Så en ting er, at du siger det her med, at de skal være holdbare og produktive og sådan ting, men er der andre ting, man kigger på? Altså lige nu for eksempel, nu står vi her og ser den nye G37, som jo vi begge to er ret fascineret over. Når man kigger på sådan en maskine, så er man blevet meget sådan fascineret af specifikationer og hastighed, og man ser nogle demoer, som er vel tilrettelagte, som er lynhurtigt. Virkeligheden i forhold til det, man ser her, er de sådan meget i balance, synes du, eller? Ja, det vil jeg sige, det er. Fordi da vi købte vores sidste trykmaskine, det var en 8 HV-maskine, og da vi så den, der var jeg slet ikke i tvivl. Det tog 10 sekunder. Vi så den på en demo, så sagde jeg, sådan skal vi have. Okay. Det er fordi, det er jo et lynhurtigt pladeskift, og det tager 54 sekunder. Og arken af tørner, det kommer ud, det er det så ikke her, men så kan den have nogle andre ting, den er lynhurtig. Men man kan jo få den der med UV også. Det kan også få, ja. Nå, men altså, så når du kigger på sådan en der, så er det klart nok, at du sammenligner jo selvfølgelig med, hvad du har derhjemme. Ja. Men du kigger sikkert også på, at jamen, du har en maskine, som har, jeg ved ikke, hvor mange år den har på banen, men den har jo nogle år efterhånden i hvert fald, ikke? Så står man vel også i den situation, når man så kigger på en ny en, at man skal kunne forudsætte lidt omkring, hvordan markedet udvikler sig, hvad kunderne efterspørger, ikke? Ja. Det er også derfor, jeg er her i dag, fordi man kan sige, nu har de jo et 6 med vandlak, og den kan både køre traditionelle farver, og så HV-farver. Og der kan man sige, det er jo en helt ny verden, hvis du skal ind og lave emballage, eller du skal lave nogle andre sjove ting, eller nogle flere produkter, som du ikke har i dag, og det er også derfor, jeg er her for at se, hvad rører der ude i markedet, og jeg snakker med en masse af de andre kolleger fra hele Europa, og det er meget spændende at høre, hvad de har gang i, og hvad de gør. Hvad er trenden, når du snakker med dem? Jamen, det er så lidt blandet, men jeg vil sige, der er mange, der kigger på emballagevejen, det er der, men det er vel ikke den, fordi du har altid været sådan på det sådan ultimative højkvalitets tryk, ikke? Altså, ja. Så det er jo noget helt andet end emballage. Ja, fuldstændig. Ja. Men vi laver også en del emballage, men skal man ind og virkelig være hardcore emballage, så skal du over og køre noget mat og blank lak og kan lave nogle flere funktioner. Så vi har meget med forædling, hvor vi laver guld og sølvfolie og alt muligt hot foil i dag. Alt sammen in-house? Eller? Ja, in-house, ja. Okay, ja. Og det gør jo, at vi får nogle helt specielle, opgaver, nogle meget krævende opgaver mange gange. Også fordi kunderne, de stiller virkelig store krav til. Vi er nok den største indkøb af Federico-papir i Danmark. Okay. Og det er jo italiensk papir. Det er da meget godt brand at have, hva'? Ja, men det er fordi, vi har så mange store brands, som virkelig bruger mange penge på omslag. Ja. Og derfor skal det også forædles på en rigtig måde og se godt ud. Ja. Så det er... Så når man kigger på sådan den her, noget som der blandt andet blev sagt i præsentationen i morges, det var jo, at online-trykkerier skulle kigge på den her, eller trykkerier med mange skift. Jeg tror faktisk også, de understregede folk, der kører meget med det samme formater på papir og sådan ting. Ja. Ikke? Den her, den har jo for eksempel det der, som Komori kalder autopilot, som er det her, hvor den automatisk kan stille sig op til, og det gik jo lynhurtigt, når man kigger på det, ikke? Men hvor vigtigt er det i sådan en produktion som den, du har for eksempel? Det er faktisk også vigtigt, fordi du kan sige, vi bliver hele tiden målt på pris, og det er jo man kan sige, det er oppe i tiden hele tiden. Hvor lang tid går der fra? Og det er også derfor, vi skiftede sidste gang. Det var jo fordi, vi sparede jo rigtig meget tid, fra hver gang vi er færdige med job til det nye, det kører. Og her sparer det jo så endnu mere tid. Det tager 2 minutter og 19 sekunder, så er næste job i gang, fra du er færdig med det sidste. Ja. Og det er jo lynhurtigt. Og som du sagde, når man sammenligner med den, for du sagde selv før 54 sekunder på det, du har derhjemme, men så kommer, afvaskning i gummidug oveni, og så kommer, selve indstillingen af maskinen i forhold til farver og registrering og sådan noget. De 2 minutter, du snakker om her, de er faktisk med det hele. Det er med det hele, ja. Og det er det, der gør en kæmpe forskel. Men man kan vel sige, at den største udfordring, der er i maskinen, jeg ved ikke, hvad sådan noget koster, men det ser ikke voldsomt billigt ud, vil jeg sige. Nej, jeg får virkelig lægge cirka på 15 millioner. 15 millioner, ja, okay. Men når man så kigger på en maskine og en investering i den ramme der, så skal der jo noget arbejde igennem for at kunne forrente den, så man kan sige, jo mere automatiseret maskinen bliver, med det pris, der er på den, jo mere arbejde kan den jo rent faktisk også lave. Ja. Ja. Er det noget, som bekymrer dig, hvis du står... Altså for næste gang, uanset om du skal købe noget nu eller på et andet tidspunkt, så er man jo nødt til at have en eller anden idé omkring, hvad kan man belægge den med, ikke?
Ja, det er klart, der skal laves nogle regnestykker. Men hver gang vi har faktisk skiftet en trykmaskine, så har jeg sagt, jamen så skal vi faktisk lukke et skift, nogle gange 2 skift, fordi vi har så meget kapacitet. Ja. Men det har vi aldrig gjort. Okay. Så man kan sige, vi har bare vokset og fået nogle flere ordre. Og kan man stadig det, fordi man kan sige, hvis man kigger på bredt det, der hedder commercial print, så er det jo et marked, som der er mange, der siger er faldende. Jeg ved ikke, hvor meget du følger også, men noget af det, som vi har slået på trommen for, har været meget omkring, jamen det kan godt være, at markedet falder på nogle ting, men til gengæld så stiger værdien på andre ting. Altså fordi der er det her meget commodity-marked, som online-trykkerierne gør, og så er der specialtrykkerierne, som er i stand til at tjene flere penge på det, man laver. Er det nogle af de overvejelser, du også kigger på? Hvis du sammenligner med sidste gang, vi købte maskinen, der laver vi omkring 30.000 trykplader og kører 20 minutter tryk om året. Ja. Efter vi får en ny maskine, så er ordrene faldende. Ja. Altså, eller ikke ordre, men oplaget er faldende. Ja. Men der kan vi 47.000 trykplader. Okay. Så man kan sige, at forskellen er kæmpe stor. Ja. Men det er stadigvæk 20 millioner tryk, men det er bare mange flere ordre. Ja, ja. Fordi... Og det vil sige, at man kan faktisk have en højere værdi per ordre, faktisk. Ja, okay. I morges, lige da vi mødte hinanden, der snakkede vi lidt omkring det her med, at der er selvfølgelig også en tendens mod digitalisering også på produktionsscenen, ikke? Men du var sådan lidt, i virkeligheden en lille smule skeptisk for, om der overhovedet er økonomi i, og medmindre man har variable data selvfølgelig og sådan ting, ikke? Men hvis man kører sådan den slags produktion, som du laver, som I laver op hos Reklametryk, så virker det som om, at digitaltryk er ikke det helt rigtige alternativ endnu i hvert fald, eller hvad? Det tror jeg ikke, det er for os, fordi vi er, man kan sige, kvad vi har hurtigt playskift, så kan vi lave små oplag, vi kan jo køre 100. Ja. Det tager jo ingen tid. Altså, det er jo minutter, vi snakker om. Ja, ja. Og du kan sige, skal du have en digital produktion, så kan du være enormt langsomt, men investeringen er enormt tung. Ja. Og i min verden, så er det bare en kopimaskine, der får større lidt op, der koster 10-12 millioner. Spørgsmålet kan få den med faxmodul, ikke? Det er det. Så når du nu er her i dag, og du sådan er ude og lufte sådan lidt på fremtiden, nu sagde du tog 11 sekunder sidste gang. Hvor mange sekunder rendte du med, før du gjorde det der? Det går lige lidt flere sekunder. Det går lige mere i dag. Nu har vi fået noget inflation og sådan noget. Ja. Vi må jo se, hvad... Nej, vi ved jo ikke helt, hvad vej vi vil, fordi at, vi skal jo hele tiden holde fokus på, hvad vi er gode til, og hvad vi vil blive endnu bedre til. Ja. Og vi laver også en del emballage, men jeg er ikke sikker på, at det er den vej, vi skal gå. Det ved jeg ikke helt. Der er mange bolde i luften. Ja. Og hvad er det, der er udslagsgivende? Selvfølgelig, at man skal tjene penge på det, man laver, men er der, altså, når du kigger på markedet tænker på det primært i Danmark, men er det et marked, hvor der er plads til udvidelse inden for det her kvalitetssegment, eller det er vel ikke helt så konkurrencepræget som commodity-markedet, eller hvad? Jamen, det er det måske. Nej, det vil jeg sige, hvis du er god til at lave noget forædling, som andre ikke kan lave, og det er vi gode til, og det er det, der gør forskellen. Men det vil sige, når du siger forædling, så det er jo ikke sådan en maskine. Den her, den leverer jo det, der er før forædling, kan man sige. Ja, lige præcis. Men du kan sige, vi skal jo så, for at kunne tjene nogle penge, så skal selvfølgelig ikke forædling ovenpå. Lige præcis. Ja. Og derfor kan man sige, det handler stadigvæk om, at man kan trykke hurtigt. Men du kan sige her, der hæver du igen kvalitet, ved at den måler direkte op mod en PDF-fil. Så der kan ikke gå noget galt, kan man sige. Hvis din maskine er ordentligt justeret, så er det tip-top kvalitet. Ja. Så det er lidt længere tid til at tage beslutning, og det er selvfølgelig, fordi det skal være den rigtige beslutning, fordi det er mange penge, og fordi den skal selvfølgelig passe ind til, hvor ens forretning skal bevæge sig hen. Ja. Men lige så snart du har taget den beslutning, så kan beslutningen jo være forkert. Det kan den sagtens, ja. Så hænger du på den et par år eller 3, ikke? Ja, det gør vi. Men det har vi også prøvet med nogle maskiner, der var de lidt mindre dengang. Ja. Men altså, der vidste vi heller ikke, hvad vej markedet det gik. Ja. For dengang jeg startede, det var jo kun med kuverter. Vi startede kun med at trykke kuverter. Vi lavede det igen. Vildt. Og så fik vi jo en enfarvet, og så fik vi en tofarvet og en firefarvet i A3. Ja. Og så gik vi op i en enfarvet A2-maskine, og så voksede det. Så købte vi en halvformat i Komori. I sig selv faktisk en fantastisk historie, hva'? Ja, 35 år. 35 år. Tillykke. Tak for snakken. Tak, Morten. Det var hyggeligt.